Først og fremmest, tak fordi du ser denne video. Vi har lavet den for at inspirere og hjælpe dig på vej til nye eventyr. Denne gang tog vi på buejagt i Queensland i Australien. Jagten starter inde i landet, hvor der er fladt, og den slutter i bjergene ude ved kysten. Vi starter med jagt på geder, og som en ekstra bonus inviterer den lokale farmers på vildsvinejagt med kniv. Så har vi gået i 8 timer. Været på jagt 8 timer. Og det skulle lykkes før sommer. Minimum. Vi tog de samme buer med, som vi bruger til jagt i Danmark, og det viste sig at fungere perfekt. Ja, så fik jeg skudt en ged, og vi har været på jagt siden 6:15 i morges. Der stod vi ud af bokken, og den er nu 9:30. Ja, så det var noget nemmere end i går. Just this young billy goat here. The crossbow just shot him at about 35 metres. Perfect shot, straight through the heart. Ran about 15, piled up. We want him for meat, so the boys are pretty keen to eat some nice Australian feral goat. Så er det blevet tid til frokost. Det trænger vi til nu. I oktober måned, som er forår i Australien, er vejret varmt, og solen står højt på himlen. Ja, godt shot. Både af hensyn til camouflage og for at beskytte huden, er det nødvendigt at gå med lange ærmer og bukser og have en hat eller kasket på. Vejret har skiftet meget. Vi har en hel masse mere vind, og det er blevet en lille smule køligere, så det er vel små 30 grader eller noget af den stil. Så vi alle de her geder, hvor den her kødkæde var imellem, og vinden var god, og vi har faktisk dyrket ind på dem på rimelig åbent land. Og den her faldt på skud på 35 meter. We're heading out with the dogs. See if we can catch a few pigs. We'll just drive along creeks and stuff. See if they'll sniff it with their nose, and they'll sniff it and they'll go grab it by the ear, swing it off on the ear. Then we race in there with the knives, and we got the trackers here that we'll find them with, and race in the stab with a knife. And Bob's your uncle. Too easy. Thanks. Og nu er vi så på vej på grisejagt, så jeg står på ladet af den her firehjulstrækker. Vi jagtede vildsvin ved at køre langsomt gennem bushen med hundene stående på ladet af bilen. Sådan er det, når man er i Australien. Midt om natten. Vi skal jage en lille bit gris. Uden bud. Kun med kniv. Når hundene får færd, hopper de selv af bilen og løber efter svinene. Hundene er udstyret med tracking, så man ved altid, hvor de er. Når hundene er hoppet af, er der bare med at løbe efter dem. Kun bevæbnet med kniv. How do you feel? Perfekt! Og så har vi så været på grisejagt. Jørgen har lige fikset en gris. Nu har jeg også fikset den her. Med den her, hvilket er en slags ny oplevelse. Og nu er vi så på vej tilbage fra det flade land inde i vest. Ud tilbage mod kysten, hvor der er bjerge. Og det her sted symboliserer ligesom der, hvor det deler, der hvor det bliver til bjerge igen. Vejret er blevet helt anderledes. Det er nu et par 20 grader. Vi har nok 6 sekunder med der vind, og det er let skyet, så det minder om en dansk sommerdag i virkeligheden. Og nu har vi set det første kronvildt her, hvor sætter vi Jørgen af, og han skal op og den er oppe i bjerget, så man kan finde. Jeg har nu kravlet 200 meter efter de her 3 stykker kronvildt. Så er vi kommet tilbage fra kronvildjagt, og det gik lige som planlagt, men en rigtig fed aften. Og som man kan se i baggrunden, så er solen ved at gå ned. Så står vi på West Whale. Bjergene igen, hvor vi skal jage i dag. Bjergene vestpå er mere frodige end inde i landet, og så er der god motion. Kaktusfrugt. Take a little bite. Yeah.
frisk. En lille smule syrlig. Det er vigtigt at have det rigtige tøj og udstyr med, og samtidig ikke have mere med, end der er nødvendigt. Stærke læderstøvler med uldsokker fungerer perfekt, både når det er meget varmt og til at gå i bjergene. Gateret sørger for, at du ikke får torne eller andet irriterende ned i støvlerne. Vi brugte tynde svedtransporterende trøjer og havde en varmere med til den første halve time efter solopgang. Afstandsmåler og en god kikkert er som altid en god idé. Som I har set lige for et øjeblik siden, så fik Jørgen kravlet sig ind på 3 stykker kronvildt. Han var så tæt på som 70 meter, og så opdagede vi ham som går det. Vi så masser af kronvildt i bjergene, og var flere gange på skudhold. Men forskellige ting gjorde, at vi ikke fik skudt. Som vi lige har set, skal man passe meget på med sine bevægelser. What we've got here is a bush lemon tree. But I mean, you know, when you're walking all day, you come across one of them, they're good for a snack, you know. Det er okay, de er sådan lidt friske. Alright, let's go find something else to spear. Der var masser af andet vildt, end det vi jagtede. Vi har set slanger, firben, frøer, skorpioner, koalaer, dingoer og masser af farverige fugle. Og så lige tusindvis af kænguruer. Så der er rig mulighed for at få minder med kameraet. Australierne er generelt meget afslappet, venlige og meget gæstfri. Der er gode flyforbindelser, så vi rejste halvvejs rundt om jorden fra København til Brisbane på kun 23 timer. Kun et stop i Singapore, som lige passer med at strække ben og få en kop kaffe. Got him. That's a snake. He's probably 6-7 foot long. That's what we've been looking for, eh? It's like the dogs at home. Australien byder på mange spændende dyr. Nogle af dem kan være farlige. Medmindre du ved præcis, hvad du har med at gøre, bør du nok lave en aftale med en lokal guide. Det øger også chancerne for endnu flere gode oplevelser, uden at komme galt afsted. Der er også muligheder for at møde mange andre vildarter, end dem du har set her. Vi håber, du har haft fornøjelse af filmen, og måske fundet inspiration til et eventyr i Australien. Så er vi kommet til København, og nu kan vi gøre status over transporten. Her er vores bagage, og vi må sige, at Singapore Airlines har gjort det godt. Det vi har gjort, er, at vi har talt med dem i god tid og fortalt, at vi havde buer med. Og det eneste krav, der sådan set var, det var, at pilespidserne skal pakkes separat fra buerne, fordi det betragter det som våben, sådan lidt ligesom en riffel og ammunition. Når det så er sket, så har det bare fungeret fuldstændig stort hele vejen igennem. Eventyret er slut. Nu skal vi hjem og vaske og hygge os. Tak for den gang.